Vi har valgt at åbne fabrikken for at give vores kunder og samarbejdspartnere et indblik i, hvad vi går og laver. Vi har valgt, at vores gæster skal ud og se Lodbjerg Fyr i dag også. Den barske natur herude i Vestjylland med blæsten og hvad det hører med, det er en del af vores DNA. Og derude der ligger Lodbjerg Fyr, som er en perle, som virkelig giver et indsigt i, hvad det er for en natur, vi er en del af, og som vores vinduer også bliver testet i. Dels er det helt anden natur at komme herop til Nordjylland, end det vi kommer fra nede på Fyn, men det er jo også interessant at se sådan en by som Hurup, som ligesom er bygget op om den her store virksomhed, ikke også? Og det er jo også sjovt at se sådan hele produktionsapparatet, hvordan det fungerer. Vi er gennemgribende nørder med døre og vinduer. Jeg håber, at vores gæster, når de har været med i dag og har besøgt os i dag, at de kommer hjem og har fået et godt billede af, hvad Ideal Combi er for en størrelse. Hvilke lækre produkter vi også sender ud af døren hver eneste dag. Det jeg håber på ud af dagen, det er at udvide mit netværk og se nogle ting, jeg ikke er vant til. Jeg har glædet mig allermest til at se, hvad der er sket på fabrikken, siden jeg var sidst. Vi har valgt at tage herop i dag, fordi at vi synes, vi trængte til at få opdateret vores viden om Ideal Combi. Vi har lige været på en rigtig fin rundvisning sammen med Michael. Det var også lækkert ude ved Lodbjerg Fyr og en god is. Der var også en god øl og en god pizza. Så det hele taget har været en god dag.